Er du interesseret i, hvordan du som bostøtte kan understøtte en tryg opstart, såvel som en god afslutning af bostøtte? Eller hvordan du kan bidrage til at skabe sammenhæng og fleksibilitet i borgerens forløb? Det og meget andet kan du hente inspiration og anbefalinger til i Socialstyrelsens publikation Faglige pejlemærker for kvalitet i bostøtten. Oplevelsen af tryghed i starten af et bostøtteforløb, såvel som i overgangen til et liv uden bostøtte, er vigtigt for borgeren. Som bostøtte kan du fremme trygheden ved at være tydelig om mål og rammer for indsatsen fra starten og ved at skabe grundlag for en hverdag med meningsfulde aktiviteter og relationer, som kan støtte borgeren, når borgeren igen skal klare sig uden bostøtte. Det er budskabet i det 8. pejlemærke, en tryg opstart og afslutning af bostøtte. Pejlemærket giver to konkrete anbefalinger til dig som bostøtte. Skab et godt grundlag for samarbejdet med borgeren. Planlæg en tryg udfasning og afslutning af samarbejdet. Bestillingen fra myndighed er udgangspunktet for samarbejdet mellem borger og bostøtte. Det betyder, at bostøttens faglighed, kompetencer og erfaringer skal matche borgerens mål og behov. Det vil derfor ofte være nødvendigt at starte med at supplere den faglige vurdering fra myndighed med et mere indgående kendskab til borgerens ønsker, mål og behov. For at fremme en god opstart, kan du som bostøtte fortælle borgeren om indsatsens rammer og muligheder. Det kan bidrage til at skabe realistiske forventninger til indsatsen og samarbejdet. Du kan også tidligt i samarbejdet have fokus på at understøtte borgerens selvstændighed ved at identificere og bygge brug til et støttende netværk og meningsfulde aktiviteter. Det kan være uttryk for borgeren når samarbejdet med bostøtten nærmer sig en afslutning. Dokumentation af borgerens udvikling kan styrke vurderingen af hvorvidt og hvordan samarbejdet mellem jer kan afsluttes. I overgangen til et liv uden støtte kan det være betydningsfuldt for borgeren at der laves en mestringsplan med de mestringsstrategier i sammen har fundet ud af virker. Det er også vigtigt at netværket er klar til at støtte hvis borgeren ønsker det. Husk også at fortælle borgeren om mulighederne for at få hjælp efterfølgende. Borgeren's mål, aktuelle situation og støttebehov er udgangspunkt for indsatsen. Bostøtten arbejder med borgeren om at tilpasse støtten løbende, så den understøtter borgeren's mål, aktuelle situation og behov bedst muligt. Det 9. pejlemærke handler om fleksibilitet i bostøtteindsatsen. Pejlemærket giver to anbefalinger til, hvordan du som bostøtte og i samarbejde med din leder kan skabe fleksibilitet i indsatsen. Tilpas løbende indsatsens rammer. Skab en fleksibel og intensiv indsats til borgere med et stort støttebehov. Borgerens mål, livssituation og støttebehov kan ændres undervejs. Du kan som bostøtte kombinere forskellige former for støtte i borgerens forløb. Det kan f.eks. være gruppeforløb, virtuel bostøtte, kompetenceforløb eller aktivitets- og samværstilbud som supplement til bostøtten. Det kan også gavne borgerens recovery-proces at samarbejde med forskellige støttepersoner. Det kan være relevant at inddrage en enkelt bostøtte, et team af bostøtter eller en pigerstøtte i samarbejdet med borgeren. Fleksibilitet i, hvornår og hvor ofte støtten gives, kan også være betydningsfuld for borgeren. Det kan øge trygheden for borgeren at kunne få hjælp, når der er behov for det. Et velkoordineret forløb skal fremme oplevelsen af helhed og sammenhæng for borgeren. Som bostøtte kan du bidrage til helhed og sammenhæng ved at arbejde for, at borgerens mål er i centrum på tværs af områder, og at indsatserne supplerer hinanden til gavn for borgeren. Det tiende pejlemærke sætter fokus på helhed og sammenhæng i borgerens forløb. Pejlemærket giver følgende tre anbefalinger til dig som bostøtte. Støt borgeren i at have overblik og i at koordinere sit samlede forløb. Koordiner borgerens mål og indsatser. Varetag flere funktioner og ansvarsområder. Når støtten tilrettelægges ud fra borgerens samlede situation og koordineres på tværs af områder, kan indsatsen i højere grad være hjælpsom for borgeren. Det kan være særligt vigtigt for borgere, som får støtte på tværs af lovgivninger og områder. Som bostøtte kan du bidrage til at reducere kompleksiteten ved at støtte borgeren i at få overblik over det samlede forløb, samt ved at understøtte koordineringen af borgerens mål og indsatser. Du kan også varetage flere funktioner og ansvarsområder, hvis borgeren ønsker det. Det kan eksempelvis være, at du både er bostøtte og beskæftigelsesrettet mentor efter lov om aktiv beskæftigelsesindsats. Hvis du er interesseret i at vide mere, så find publikationen Faglige pejlemærker for kvalitet i bostøtten på Socialstyrelsens hjemmeside. Her kan du læse om de konkrete anbefalinger og finde mere om metoder, redskaber og caseeksempler, som kan inspirere i arbejdet med at skabe sammenhæng og fleksibilitet i borgerens forløb. På Socialstyrelsens hjemmeside finder du også e-læringsmateriale, der kan bruges som hjælp til omsætning af pejlemærkerne i praksis.